Velkommen til Hvede Byvej nummer 43, beliggende i Hvede. Hvede er en lille by, som ligger ca. 3 km fra Stenlille, 3 km fra Dianalund. Lige stort set i baghaven ligger det, der hedder Sendgarden, sådan en oplevelseshave. Og 5 minutters gang herfra ligger Hvede station, hvor der er afgang til blandt andet Slagelse, ca. hver halve time. Ejendommen, vi skal ind og kigge på, er på 97 kvadratmeter. Den er opført i år 1700. Så hvis en ejendom kunne tale, så ville den nok kunne fortælle rigtig mange sjove historier. Ejendommen er i to plan. Lad os gå ind og kigge på den. I stueplan indeholder ved byvej nummer 43 det her køkkenalrum. Derudover så er der en relativt stor stue med brændeovn. Og så er der badeværelse, brusenisje, og herude har man også placeret en vaskemaskine. Der er også mulighed for at placere vaskemaskinen i det fyrrum, som vi kan kigge ind lige om et øjeblik. Det var så turen rundt på Hvede Byvej nummer 43. 97 kvadratmeter bolig, små 900 kvadratmeter grund. En ejendom, som har termovinduer fra 2008. Et nyere naturgasfyr. Men som ellers også trænger til, at du kommer og synes, det kunne være en fest at bo her og gøre lidt ved den. Det her er om noget boligen, hvor man kan sige, at det er billigere at eje, end det ville være at bo til leje. Så har du mod på at komme og sætte dit præg, tage hænderne op af lommen og få smukset ejendommen, så er der mulighed her for at få drømmen opfyldt. Giv mig et kald. Kom ud og se den. Håber vi ses.